Hej alle sammen. Vi skal til at smage noget stærkt tyggegummi. Og vi glæder os. Ja, eller ja. Ja, det gør vi i hvert fald lidt. Ja. Så vil vi bare åbne det. Og det er bare level 1. Så. Hvis vi allerede... Ej, det lidt nasty. Okay, så det ser sådan her ud. Ja. Skal nu. Ja, jeg stopper nu skal jeg til at smage det. 3, 2, 4. Det er ikke sådan stærkt. Det er faktisk bare godt. Okay, fra 1 til 10, hvad skal vi så vurdere det? 7. Jeg vil sige 8. Jeg synes, det er meget god. Især hvis man kan lide stærke ting. Men det er også kun level 1. Altså, det er ikke en stærk. Hvis I kan lide videoen, og I gerne vil se flere sådan nogle her, så like. Ja. Og skriv, det vil I gerne. Og hvis I gerne vil have sådan nogle her, sådan noget her slik, Så bare køb det. så det hedder Headbangers. Ja. Hot bars. Ja. Og jeg giver dem, jeg giver dem 6 ud af 10. Jeg tror, jeg giver dem 4 ud af 10. Altså, de var gode, men det var ikke sådan en god kombi æble og chili. Altså, jeg kan bedre lide de første. Så er det level 2. Det her det er level 2, og det er passionsfrugt. Det elsker jeg. Ja. Jeg er ikke sådan... Jeg har ikke smagt så meget passionsfrugt. Så. Jeg elsker det. Jeg spiser det næsten hver morgen. Ja, jeg skal nok lige skynde. Så det er med sådan orange, som I kan se. Jeg tror ikke, den slår. Altså etteren, den var meget god, synes jeg. Okay. 3, 2, 1. Jeg er ikke så vild med den. Jeg kan godt rigtig godt lide den. Jeg vil ikke vælge den her, hvis jeg var... Jeg tror lidt, hun synes den. Jeg vil sige, indtil videre, så er den grønne bedre. Ja. Den var også god. Jeg kan bedst ikke have ham. Okay. Jeg giver den en 5 ud af 10. Jeg giver den 9 ud af 10. Og nu skal vi så tage smage level 3. Den Det er simpelthen det stærkeste. Og det er apple and cherry taste. Okay. Så æble og kirsebær. Det ser lækkert ud. Ja. Men jeg ved ikke, om det kommer til at blive så lækkert. Okay, så den er sådan... Den er grøn, som I kan se. Den er slim. Jeg ved, der er sådan noget klamt på fingrene. Okay. Okay, det er ret stærkt. Altså, det er sådan mærkeligt æble og sådan. Jeg synes ikke rigtigt, det er kirsebær. Nej. Men jeg kan godt mærke, det er nogle æble. En lidt skør blanding chili og æble. Tak fordi I så med på den her video.
Og vi ses næste gang. Vi Jeg lægger ses noget op. næste gang. Hej hej.